Velkommen til dem, der er også seere på tv. Velkommen til os, ja. Naalakkersuisut laver aftalen, den anden del af aftalen, den 10. oktober, er der blevet indkaldt til pressemøde i dag. Der har været en stor reaktion fra befolkningen, hvor der var på den anden side tilhængere, og på den anden side der er der også nogen, der er bekymrede. Og hvorfor og hvordan man vil lave en aftale, vil jeg fortælle i dag. Og der vil selvfølgelig være mulighed for spørgsmål fra pressen. Forholdene i verden. Hvis vi kigger på forholdene i verden, har der været nogle store forandringer, især i Arktis. Den seneste års udvikling i Grønland, ikke for at fortælle hele detaljer, men kort sagt er der ting, der er anderledes i dag. Det har Naalakkersuisut selvfølgelig haft fokus på, og det har vi fuldt nøje, og det vil vi præcisere fra Naalakkersuisut, at der ikke har været det store at ting, der man skal være bekymring om. Og nu med den nye aftale vil jeg sige, at der ikke er kommet nye ting, som man skal være bekymret for. Ændringerne i Arktis gør, at man skal være ansvarlig fra Naalakkersuisuts side i forhold til den politiske situation og geopolitiske situation. Det her såkaldte A7 allierede lande ønsker ikke, at der skal være større spænding. Det ønsker ikke, at der skal være militær oprustning. Det samme ønsker Naalakkersuisut, at der ikke skal være større spænding. Vi ved godt, at der er oprustninger rundt i verden. Og disse nye aftaler går ud på, at der skal være en bedre beredskab og bedre kontrol og overvågning, og selvfølgelig for at sikre, at befolkningen føler sig trygge. Og det er det, vi vil som det vigtigste præcisere fra Naalakkersuisuts side. Tak for alle dem, der er kommet her til pressemødet, og dem, der lytter og ser med på tv. Og her er det meget vigtigt, at vi orienterer hele befolkningen på rigtige grundlag. Og jeg vil lige gentage, at da vi startede fra 2022, var der udarbejdet en aftale fra den derværende forsvarsminister, hvor der skal være en inddragelse af Grønland under forhandlingerne omkring området. Og derved har vi igangsat forhandlinger. Altså i 23 fik vi igangsat forhandlingerne, og under disse forhandlinger har vi haft nogle ønsker fra Grønland, som der har været fokus på, og der skal være en god samarbejde, og det ting, som vi ønsker, skal jo realiseres. Og her vil jeg præcisere, at disse forhandlinger dengang, ud fra aftalen dengang, har Naalakkersuisut og forsvarsministeren arbejdet med området, og vi har haft fokus på
det, og det har ikke været forhastet værk. Det er ikke et værk, der er udarbejdet i det sidste sekund, og det er ting, som vi har fokus på, at der skal være på baggrund af en aftale, en strategi, som er aftalt med 4 forskellige partier, og det der har været til baggrund for hele forhandlingerne. Og jeg vil gerne sige, at forhandlingerne gik som aftalt og med respekt med hinanden, og der har været en gensidig respekt, fordi hvis det ikke har været tilfældet, så har det ikke været en god aftale, fordi der er tale om os, og vi skal blive hørt. Ifølge selvstyreloven ligger forsvarsområdet hos Danmark, og der skal være en inddragelse af Grønland, og vi har ønsket, at Grønland skulle blive inddraget i dette område og den her oprustning. Og det er det, jeg gerne vil præcisere for det første. Altså, den første del af forhandlingerne blev færdiggjort i sidste januar, hvor det forrige naalakkersuisut er udarbejdet. Og i den første færdigudarbejdede forhandlinger var der en meget klar opbakning af hele naalakkersuisut, hvor den allerede er blevet udarbejdet, og derefter var der valg, og derefter har koalitionen, den nye koalition, arbejdet med de næste forhandlinger på baggrund af den nye koalitionsaftale, og under disse forhandlinger har vi haft en strategi, som lyder, at den relevante udvalg er blevet inddraget hele vejen igennem, og for at sikre det har vi også inddraget partilederne, og vi har selvfølgelig kørt disse forsvars- og omkring dette område, forhandlingerne bag lukkede døre. Og det er for at sikre, at der er en bred opbakning under forhandlingerne og drøftelserne. Har vi bedt om en hel masse forskellige analyser og forskellige masse data, og dette er blevet udarbejdet. Og her i departementet har vi kørt en hel masse ting fortroligt, fordi det omhandler militærområdet, og dertil har vi haft brug for det rigtige værktøjer og data for at tage beslutningerne. Og dengang, da man besluttede at udarbejde aftalen, har vi aftalt, at hvilke indhold der skulle være. Da vi dengang blev færdige med det, blev det sendt tilbage til naalakkersuisut, og ud fra det anspændte situation har vi i januar aftalt med en aftale på 4,6 milliarder, hvor der skulle udarbejdes endnu en aftale, og vi har ført forhandlingerne og har inddraget Inatsisartuts ønsker. Og den anden del af aftalen har der været en stor debat i befolkningen, og jeg vil gerne sige præcist og klart ud, at Naleraq har selv sagt under orienteringerne og forhandlingerne,
at Naleraq ikke vil ønskede at ikke skulle deltage. Og det samme for forhandlingerne med strategien. Det havde selvfølgelig været anderledes i mente omkring verdenssituationen, og hvis vi kunne være samlet omkring alle tingene, men man er selvfølgelig velkommen til at være uenige, men jeg synes, at sagerne er alvorlige her, og vi har kørt forhandlingerne på rette vis, og forhandlingerne og aftalerne omhandler om sikkerheden og trygheden her på hele befolkningen af havet og landet og i luften, og det har vi udarbejdet. Og som det vigtigste har vi som et samfund inden for forsvar og beredskab har fokus på, at befolkningen skal have muligheder for opkvalificering inden for området, som det også kan selv foretage noget i området. Så alle disse ting omhandler ikke alene om militære forhold, men også for at opkvalificere folk og styrkelse inden for beredskab og kontrol og overvågning. Jeg kan sige, at disse aftaler og disse forhold skulle have været færdiggjort for længst og været dækket for længst, men forholdene med hensyn til udstyr, som vi har, er fuldstændig outdated, og derfor er disse sager været nødvendige i længere tid, som nu er blevet realiseret. Og aftalen går ud på at opgradere disse udstyr, som er blevet forældet, og en af de nye ting, som vi har også opgraderet, det er en styrket overvågning til havs og i luften. Og med disse ord vil jeg også gerne sige, at det største ønsker for Grønland har været, at for befolkningen, for erhvervet og for den globale situation, at sikre, at det har den nødvendige udstyr, og dertil kunne der for eksempel være i den anden del af aftalen, fordi vores ønsker og visioner har været, at der skal være løftet uddannelsesområde, hvor der kunne være en uddannelse inden for droneområdet. Det var en del af aftalen. Det er en vigtig ansvarsområde, som vi i fremtiden skal kunne overtage. For eksempel, hvor bliver der også aftalt, at der skal etableres nye skibe, og der skal være et bedre overvågning inden for til søs, og der skal være tilvejebringelse mulighed for at styrke det af eget befolkning. Og da havvandet er kæmpestort i Grønland, skal det også på baggrund af skal arbejderne være hjemmehørende, hvor stillingerne kan besættes af hjemmehørende, skal styres og besættes af hjemmehørende. Og det er disse ting, som vi har arbejdet med. Det er nogle områder, som Grønland ikke alene kan løfte. Og det handler om SAR-området. Det omhandler beredskab, når der skulle være naturkatastrofer, som er desværre blevet forældet. Det handler ikke alene om militærområdet eller forsvarsområdet, men det også omhandler
tryghed og sikkerhed og datasikkerhed. De drejer sig om mange midler, og disse midler skal også være gavnlige for vores land. Ja, og vores forhandlinger har været løbende, og vores kollegaer i danske regering og ministerne, og vi har også informeret alle partiformændene her i landet og haft møder med dem, hvad angår vores aftale rammer. Dertil har de mulighed for at komme med deres ønsker eller bemærkninger, hvad angår disse forhandlinger, som har været forhandlet på plads. Den mulighed har været åben for alle partiformændene, og de tilbagemeldinger, vi har fået fra disse, er også medtaget, og i disse aftales-rammer, vi har udarbejdet, de er disse konkrete og bestemte bemærkninger, vi vil fremkomme her på pressemødet, og det er meget vigtigt, at vi holder sammen. Dertil skal vi sige igen, at de drejer sig ikke om militær udbygning, men de drejer sig om vores mulighed for at arbejde med civile og militære relaterede spørgsmål. Tak for det uddybende redegørelse fra jer i dag. Dertil har I sagt, at borgere og borgmester har følt sig, at de ikke bliver inddraget på det arbejde. I har jo også sagt, at I har været åbne for at modtage fra selve borgere og borgmester, men din kritik kommer fra selve borgmestrene rundt fra forskellige kommuner. Har det været en form for nærdemokrati, hvad angår de forhandlinger, der er foregået? Nu bliver nævnt en af de første mål, hvis der udbryder krig i verden. Det er sådan nogle ting og spørgsmål, der bliver fremlagt i pressen i seneste tid, hvad angår fra borgere og borgmesternes side. Men vi har fra Naalakkersuisuts side arbejdet hårdt for at fremkomme med de relevante informationer til befolkningen og borgmesterne samt partierne. Disse fortrolige informationer og orienteringer er foregået til formændene i partierne, hvor de har mulighed for at give disse informationer til andre partimedlemmer under fortrolige forhold. Det har de haft en mulighed, men efter vi har indgået den anden aftale, vores metode har været, at jeg som Naalakkersuisut for resortområdet, samt ministeren for forsvarsområdet i Danmark, så har forhandlingerne foregået under lukkede døre, og informationer og andre data, som er relevante, er blevet værført og vedgivet til den relevante udvalg her i Inatsisartut samt i Folketinget. Når alle informationer og alle har sagt god for disse informationer, så har vi arbejdet videre med de forhandlinger med den danske regering. Dertil har vi ikke udelukket nogen partier, men nu enkelte partier har selv lukket for muligheden for at komme deres mening til at gælde. Men
Alle de forhandlinger, vi har ført sammen med den danske regering, har været ved at give til relevante partier, som er interesseret for disse forhandlinger i løbende. Det har været rigtigt, at nogle af bemærkningerne har været meget hårde. En af de militære mål vil være en af de militære hovedkvarterer, som ligger rundt omkring i landet, både i Danmark og i Grønland. Arktisk Kommando. De metal, de har, skal opgraderes, og det skibet skal også fornyes, der passer til de nye forhold, der er gældende. Det drejer sig om 30 embedsfolk, der arbejder i Forsvarskommandoen her. Deres kontorfaciliteter skal opgraderes til nye. Med hensyn til udbygning og anlæggelse af militærhavn, de drejer bare sig om, at de kommende skibe skal have mulighed til at ligge til kajs, som de ikke har mulighed for i dag at gøre, hvor de har til anker derude i Malinabugten. Den der kaj vil bare være gavnlig for alle, både for os og for Forsvarskommandoen og for andre erhvervsdrivende. Det vil kunne bruge det til den kommende kaj og udbygning af kaj. Den kan bruges af alle, det vil sige civilt og militær kan bruge den. Tak for spørgsmålet. Selvstyreloven, det er jo udarbejdet fra grønlandske folks ønsker, og det er helt ret i, at det er fordeling af arbejdet og ansvarsområdet ligger hos den danske regering. Den form for arbejde, vi udfører i dag, er også god i sig selv. I forhold til tidligere problemstillinger, den har vi så overkommet her i dag, hvor vores deltagelse i forsvarsaftalerne er historie i forhold til i dag, hvor vi er blevet inddraget i det kommende arbejde. Vi har også prøvet fra Naalakkersuisuts side at inddrage andre relevante partier, og den form for arbejde ville vi værføre og udbygge det videre, hvor vores målsætning er, at vi også skal godkende en af de hvad angår de aftaler, der er indgået med danske regering. Forsvarskommandoen i Grønland, de bruger jo en gammel bygning, og hvis deres arbejde skal være tilfredsstillende i forhold til de nuværende forhold, så skal de i hvert fald have deres kontorfaciliteter være i orden. Og de arbejdsopgaver, vi har givet dem, de skal også passes og realiseres ud fra de ting, vi ønsker fra det danske og det grønlandske regering.
Alle forhandlinger, hvad angår disse, har foregået under lukkede døre i stedet for i salen i Inatsisartut. De drejer sig om forhold, der de er helt anderledes ind med hensyn til finanslovsforhandlingerne. De forsvarsaftalerne er meget, hvad skal vi sige, hvor vi skal være påpasselige med at være for åbne. Det er ikke kun mig, der kender til de lukkede informationer. Dertil har vores arbejde i naalakkersuisut også blive informeret omkring de forhandlinger, jeg har ført. Med hensyn til Arktisk Kommando. Hvordan ser tidsrammen ud for at bygge den nye faciliteter? For det første vil jeg den aftale, vi indgået, indeholder masser af midler, hvor det drejer sig om mange millioner kroner. Vi skal til at realisere selve arbejdet, som er indgået fra de aftaler. Fra nu af skal vi så starte drøftelserne med forskellige borgmestre, og prioritering af forskellige opgaver skal så sættes på plads fra nu af. Jeg kan ikke sætte en tidsramme på de forskellige arbejde, der skal foregå. Med hensyn til Arktisk Kommando administrationen, så kan man forestille sig, at prioriteringen vil kunne ske ud fra de behov, der findes til dagligt. Jeg regner med, at forskellige arbejder skal foregå igennem de næste 10 år. De urolige borgere, som bliver fortalt, at hvordan vil I kunne fortælle dem, at de skal føle sig trygge, i stedet for at blive urolige på grund af, nogen har fortalt dem, at vi er kommet på en farlig tidspunkt, hvor risikoen for at blive ramt an som militærmål er meget større efter den nye aftale, hvor også de militære øvelser af forskellige art er kommet til, hvor jægerfly og jægersoldater og andre er begyndt at øge sig i vores farvande og luftrum og til lands i dag. Vi skal understrege, vi ikke opruster ikke landet, og Grønland er ikke blevet truet af militære magter. Og med hensyn til forsvarsaftale 2, det drejer sig om, at hvad angår inddragelse af brugere, så vil vi lave informationskampagne, hvad angår forsvarsaftalens indhold. Og vi har forpligtet til at fortælle forsvars og den første del og den anden del, hvad de indeholder, og hvorfor formålet er der. Vi regner med, at informationskampagnerne vil løbe fra nu af indtil 2026, men jeg skal understrege, at i de allierede regi, og hvis vi kigger på verdenssituationen, så er vores forpligtelse til at være med til at sikre freden i hele verden, og vi skal være med til at vores rammer trykke her i landet,
Og vi ville så lave informationskampagne indtil 2026. Og med hensyn til Jens Frederiks bemærkning er det rigtigt, at vi lever ikke i et farlig situation, og i debatten blev det også sagt, at når nu man bygger den her administration eller en ny bygning, at vi bliver stillet i en farligere situation, og det er jo ikke rigtigt. Og det er meget normalt, at når der sker et angreb eller krig, så angriber man hovedstaden som det første, eller kritiske infrastruktur. Men med disse ord vil jeg gerne sige, at Grønland står ikke i den situation. Så man kan se, at i aftalen, at der ikke er tale om en militær oprustning, men det er for at skabe nye viden og data. Det er også oprustning inden for beredskab og overvågning. Og man kan se det på den måde, at uanset hvad der sker i den globale situation, at det på rette vis, at det på den rette retning, vi har taget, fordi det er nogle områder, der skulle have været opgraderet for længe siden, og nu skal blive realiseret. For det første skal jeg sige, at jeg står her på vegne af Grønland. Jeg har slet ikke noget at bekymre mig over, at nogen som helst trussel mod Grønland, så vi skal leve som vi gør, uden bekymringer. Vi skal også sikre, at vi til stadighed også fortsætter med at være trygge. Og det her aftale stempler med, at vi skal være trygge og ikke være bekymrede. Og der er lidt tale om spekulation, hvor 4 ud af 5 partilederne har altså støttet det her aftale, og jeg synes, der ikke er grundlag for at tænke, at der kan være en ændring i koalitionen eller koalitionsaftalen. Det her forhandlinger omkring forsvar, som nu er blevet færdiggjort, og nu er man i gang med at forberede sig til forsvar. For det første indeholder aftalen en del som penge, og det er blandt andet for at få bedre overblik, hvad der foregår til søs og i luften. Og selvfølgelig ud fra, hvad der er udviklingen rundt i verden, arbejder man selvfølgelig og udvikler. Og det, jeg kan høre omkring, at der er nogen, der siger, at vi kun har modtaget data og analyser fra Danmark. Det passer ikke. Vi har også modtaget fra NATO og EU. Og under udviklingen
at det her har Danmark været hele tiden ansvarlig for dette område, og nu har vi aftalt dette, og vi ønsker selvfølgelig, at spændingerne i det globale bliver ændret til et positivt retning. Og vi vil selvfølgelig følge tæt på, hvordan udviklingen vil se ud. Det næste spørgsmål. Og kritikerne siger, at hvorfor er der kun tale om Nuuk? Og hvis man kigger på aftalen, at der er tale om hele Grønland, at man vil gøre noget. Men havnen og Arktisk Kommando, deres nye, hvor det får deres eget bygning, er altså i Nuuk. Men disse tanker i forhold til at kigge på den måde, at sikre jobs i kysten, blandt andre ting, så er der nogle ting fra borgmesteren. Men jeg så vil lige spørge, hvilken omfang har naalakkersuisut indflydelse omkring det her aftale og udvikling i forhold til det videre udvikling? Tak for spørgsmålet. Jeg synes, og tak for at se indholdet omkring, at det omhandler hele kysten og ikke alene Nuuk. Fordi det handler også om erhverv rundt om kysten. Det omhandler også søkablet, som også omhandler eller berører hele samfundet, som også skal løfte hele området inden for militær, men også det civile område. Og det mere isolerede eller yderdistrikterne får også mulighed til at videreudvikle, som det også står i strategien. Deres muligheder skal også sikres, ikke alene gennem militær udvikling, men som et samfundsudvikling. Men med få ord er det for at sikre, at vi står bedre inden for beredskabsområdet, men også sikre, at vi selv som hjemmehørende står med, fordi det er derfor, at vi står med i forhandlingerne. Det er også for at opkvalificere det hjemmehørende. Og med disse ord, hvis vi kigger tilbage i historikken, så vil jeg også inkludere, da man besluttede, at man vil flytte Arktisk Kommando fra et område til Nuuk, var det politikerne inddraget. Så den kapacitet og hvordan det så ud, og hvordan man lå på, hvad der lå på bordet, og hvordan det hænger sammen med at give tilbage til samfundet, det var at alle disse ting skulle overvejes. Og i forhold til, hvis vi ønsker at have bedre stabilitet i forbindelsen, så er søkablet med, og hvis vi skal have et bedre overblik, hvad der foregår omkring i det store land, vi har, så skal der også være bedre overvågning. Og det vil ærge mig, at hvis vi skal splitte os inden for disse så vigtige områder. Og hermed er vi færdige med pressemøden. Tak for det, I kunne komme og til